interact with a mounted turret. Det vil sige, at vi skal over til en af de her satellite stations, og der er de her store maskingevær, som ligesom er fastmonteret, og det eneste, man skal, det er sådan set bare integrere med det, altså sætte sig op i det, og så har man opfyldt denne her challenge, og man får selvfølgelig både guldbar, og man får XP. Sådan. Super nem challenge.